De har smidt våbnene over bord. Jamen, er det en bukken? Det er jo, der var jo mange hold før os. Og missionen var jo egentlig at komme ned og holde farvandene sikre dernede. Vi havde regnet med, at vi skulle ned og have en helt stille og rolig tur. Der skete ikke særlig meget. Angrebene på skibene var ligesom stillet af. Så vi tænkte egentlig, at det var bare en rutine, og vi skulle bare ligge og sejle op og ned langs den somaliske kyst. Men det, der så rent faktisk sker, det er, at mens vi er dernede et godt stykke ind i missionen, jamen så begynder der lige pludselig at ske noget igen. Der sker noget op i selve Adenbugten. Vi ligger længere sydpå, men der er nogle andre skibe, som har gang i noget der, men der sker også noget nede ved os, ud for kysten, ud for Tanzanias kyst. Der er der to angreb i løbet af en kort tidsperiode, som vi så reagerer på, og det viser sig sidenhen, at det er den samme gruppe af, eller de samme skiffer, der har angrebet de her skibe. Så det, jeg oplever, det er jo, at vi leder. Vi bruger nogle dage på at lede efter de her formodede pirater, og ender så også med at finde dem i starten af november 2013. Vi finder dem langt ude på vandet. Langt ude på vandet efter at have let. Altså først så angriber de et kinesisk skib nogle dage forinden, og vi karter rundt med skibet og sejler i diverse søgemønstre og leder og finder dem ikke. Så går der nogle dage, jeg kan ikke huske præcis hvor mange, men så angriber de et dansk skib, Tom Kansas. Og i stedet for at starte en masse smarte sømønstre, så går vi bare full speed ned mod, hvor det her angreb, som ikke lykkedes dem, skal lige siges, men hvor det har fundet sted. Og det må så have været natten til den 10. november 2013. Der sidder jeg, det er faktisk mit vagthold, vi sidder om natten, har en meget, meget stille og rolig nattevagt. Der er ikke så meget, vi har ikke fundet så meget endnu. Men lige pludselig så sidder der en gast op på broen på mit vagthold, som ser en lille klat, et lille bitte radarekko. Og så sejler vi ellers derhen, lægger os på behørig afstand, og så kan vi så se med vores flir, vores infrarøde kamera, jamen der ligger en båd med 9 personer i. Og det er meget, meget langt fra kysten, hvis man fisker, og ligger derude. Der ligger en skif, og så ligger der den lidt større. Nu er det mange år siden til terminologien. Jeg tror, en dag. Det er ikke sådan de helt store moderskibe. Det er sådan en mellemstørrelse, og så ligger der den helt lille hurtiggående. Og så er vi nødt til at vente nogle timer, mens der ligesom bliver givet grønt lys fra Commander Task Group, at nu må vi rykke på det her og tage over og se, hvad de er for nogen. Og det gør vi så om morgenen. Efter det, der sker der jo en hel masse. Og der er frømændene først over og sikrer skibet. Sikrer de her skiffer her. At det er sikkert at komme over, og siden bliver de så anholdt af militærpolitiet. Som jo kan konstatere, at de har smidt våbnene over bord. Så vi sidder med 9 personer udmændt på havet, som ikke har nogen våben. Og så bliver bevisbyrden jo lidt svær at løfte. Men det siden viser sig, det er, at de har en GPS, som de trods alt ikke har smidt over bord, og som viser, at de har været dels hvor det kinesiske skib blev angrebet nogle dage forinden, men også hvor Tom Kansas blev angrebet. Og så bliver de ellers taget ombord. Og så bliver det storpolitisk lige pludselig, ikke? Fordi så skal man finde ud af, hvad skal der så ske? Og kan man løfte bevisbyrden? Skal de få retten i Danmark? Altså nu har de angrebet et dansk skib, det vil i så fald have været den første piraterisag i en dansk ret i, det ved jeg ikke, flere hundrede år. Og det ender jo faktisk med, at de bliver tilkendt erstatning, fordi de ikke er blevet stillet for en dommer i en absentia i tide. Så de er faktisk uberettet fængslet. Så de får alle sammen, så vidt jeg ved, 20.000 kroner i erstatning for at have siddet så længe på vores flexdæk, mens man prøver at finde ud af, skal de til Danmark, skal de ikke til Danmark. Det beslutter man, det skal de ikke. Og så sejler vi længere rundt med dem, fordi så er plan B jo at få dem udleveret til et land i regionen, hvor de forhåbentlig kan blive retsforfulgt. Og det viser sig jo så sidenhen, at der er bevisbyrden, den kan åbenbart godt løftes på Seychellerne, hvor de så bliver sat i land. Og der var 9 styk ombord. En var under 18, han fik 3 år, og de andre fik hver 14 år. Så mig bekendt, så sidder de der endnu, og jeg har ikke hørt andet.